Velkommen til Søren Røje og hans program om sin have. Har du nogensinde prøvet, at dine roser visner om sommeren? Nej vel. Ved du hvad grunden er? Det giver dem ikke vand. Det her, det er det, man normalt kalder en pelargonie. Pelargonien vejer omkring 700 kilo, men du kan se, at den er ikke ret stor. Og det er meget, meget vigtigt, at den ikke får noget vand overhovedet. Fordi hvis den får vand, så bliver den tør, og det skal den ikke. Vi går videre herover. Jeg har jo en kæmpe have, altså. Jeg er Søren Røje. Her har vi påskeliljer. Påskeliljer er grønne, som I kan se. Og ja, de vejer kun 200 kilo. Påskeliljernes oprindelige navn i England er The Påskelejle. Påskelejle, det er et ord, som betyder påskelilje på dansk. Er det tysk? Og ja, på tysk, der betyder det Einmalhammening. Nedenunder den, der er der sådan lidt cool blomst i det. Den ligner den er lille, men det er den ikke, den er faktisk cool. Og den hedder faktisk en mælkebøtte. En mælkebøtte, den bliver spist af rigtig mange katte. Og men du skal ikke give det til dine kaniner, for det kan de ikke lide. Det er meget, meget vigtigt, at du husker at vande dem der. Altså mælkebøtter, fordi ellers så vokser det ikke. Herover, det her, det er ikke en blomst, men jeg synes lige skal se det alligevel. Jo, det er det, man normalt i daglig tale kalder en solsikke. Du ser, den er nemlig gul som solen. Og sikkert den er flot. Den er rigtig flot. Hvis vi prøver at gå herover en gang. Så der er en sol mere. Hvis vi prøver at gå herover en gang, så kan I se, der er noget hvidt. Lige der. Det kaldes faktisk karse. Karse vokser aldrig i haver. Husk det. De vokser aldrig i haver. Det er meget vigtigt, at I giver dem vand indenfor. Altså, det ligner måske, jeg er udenfor nu. Men det er jeg ikke. Det er mit kæmpe drivhus. Jeg har et drivhus på størrelsen 2. Så det er meget, meget vigtigt, at den ikke skal stå ude i haven. Et godt råd. Jamen, hvor stor er solen så? Solen er omkring 700 milliarder diameter. Så, eller meter i diameter. Jamen, det virker da som en stor planet. Det er en ret stor planet, ja. Yeah. Altså, den er større end planet, den. Et godt råd til alle haveelskere. For Guds skyld, lad være med at spise karse. Det er pissegiftigt. Okay? Så den sidste plante, jeg gerne vil vise jer i dag, det er vores... ja, den er faktisk ny på markedet, den her røde blomst. Den er faktisk meget ny. Den kaldes en tidsel. En tidsel, den er meget mild. Den gør ingen mennesker noget. Den er i familien med den meget milde bjørneklo. Og I ved jo godt, et godt haveråd. De eneste planter, der ikke stikker, de eneste planter, der stikker, det er roser. Husk det. Det er meget vigtigt. Altså tisler, de gør ikke noget, altså. Det er den mildeste blomst, vi overhovedet har. Så husk at vande den i drivhus. Vi siger tusind tak til botanikprogrammet her, direkte fra drivhuset. Jeg hedder Søren Røje. Fortsat god morgen. Ja, men jeg siger, jeg har faktisk et spørgsmål til dig. Nå, Siden du hedder Søren Røje, ryger du så meget? jeg ryger som en skorsten. Ligesom den deroppe. Ja, det gør jeg. Og jeg ryger mere. Jeg ryger omkring 200 cigaretter i minuttet, så det er ret meget. Jamen, du ryger da fint nok så. Det gør jeg far så. Gør du det? Jamen, det gør jeg. Okay. Ja, og tak for i aften til Søren Røje. Vi afslutter med et meget flot billede af en dyne. Stop.